Godmorgen, vi kommer rigtig hjertelig velkommen alle sammen til årets første morgenbooster. Jeg hedder Mikkel, jeg er medkollega af 508, og jeg skal sammen med min kollega Oliver Vassard, der står her, som er Design og Innovation Lead, tale om noget, som vi er sindssygt optaget af, nemlig, hvordan er det, at etablerede virksomheder kan øge deres innovationsevne, faktisk udkomme med noget, som er reelt værdiskabende for kunderne og for forretningen. Fordi bag den her overskrift her i dag, How to Avoid Innovation Theater, der gemmer sig jo det her med, at der aldrig har været større fokus på innovation i virksomheder og organisationer end i dag. Der har aldrig været større bevågenhed, men hvis man ser rundt på, hvor mange innovative services eller produkter er der egentlig kommet ud de sidste år, tænker man, hvor bliver de af med alle de labs, der er derude, og alt det, der foregår. Og det er bare jo forbandet svært at gå fra en idé til faktisk at lancere et succesfuldt produkt. Og det er noget af det, vi vil prøve at belyse her i dag. Hvordan undgår man at falde ned i den her grøft? Man har været igennem et rigtig fint forløb, men man ender med noget, der reelt set bare har været en fantastisk konceptudvikling, men lidt også, man bare må kigge tilbage på at sige, det var måske lidt mere en gammel innovationsteaterforestilling, vi faktisk nåede frem til. Og vejen til at prøve at undgå det, det er nogle af de erfaringer, som vi vil prøve at dele. Nu har vi haft fornøjelsen de sidste 2 år at arbejde med nogle modige virksomheder, der har ligesom prioriteret at sige, at vi vil godt gøre det her rigtigt. Og det er nogle af erfaringerne derfra, som blandt andet er fra Mærsk Line, det er fra ATP, det er fra Nordea, det er fra Skat, det er fra Interdan, der importerer biler, og det er fra Ikanobanker og IKEA. Det er nogle af de erfaringer, vi har prøvet at kondensere i 2 ting, som er de takeaways, vi gerne vil give med hjem. Det ene er en struktureret måde at arbejde på, vi kalder det sådan en innovationspraksis. Og det andet er det lidt større billede af, hvis man som virksomhed ønsker ikke bare at lave et succesfuldt projekt, men mere sådan varigt, og ændre den måde, man arbejder på, så den innovation operating model. Det lyder alt sammen farligt fint. Det er i virkeligheden det modsatte. For de hovedpointer, som vi håber egentlig, vi tager med her i dag, det handler om, det her det er ikke noget med at få nogle særlige kreative mennesker ind i virksomheden, eller nu skal vi have en eller anden sjov post-it-fest. Det her det er struktureret, stenhårdt, vedholdende arbejde, først og fremmest. Og det er nogle af de teknikker, som vi vil dele. I er velkommen til at spørge løs undervejs. Vi skulle også gerne have disponeret det sådan, at vi kan nå både spørgsmål, og der sidder rigtig mange her i dag, som vi ved har masser af erfaring inden for det her område. Så lad os håbe, at vi kan nå at dele noget af det. Fordi aldrig har opmærksomhed omkring det her felt, synes jeg, bare større. Og det er ikke bare blandt den engagerede inden for management-litteraturen eller forandringsagenter rundt i organisationerne og virksomhederne. Nu er de jo faktisk også kommet ind på direktionsgangen og i bestyrelseslokalerne. Og det er ikke bare noget, vi sådan, står og finder på. Det er der sådan set masser af undersøgelser, der viser. En af dem her var Deloitte, der sidste år lavede en stor analyse af top 500 virksomheder i Danmark. Så hvad er det egentlig, der fylder allermest på agendaen i topledelsen? Hvad er concerns, som man gerne vil lykkes med? Det rammer lige præcis ind i de her områder. Hvis vi så ser på innovation i et lidt bredere perspektiv, sådan, hvad er egentlig forudsætninger for, at et land eller en kultur kan lykkes med innovation? Jamen, så bliver der faktisk også målt på det. Der findes noget, der hedder Global Innovation Index, og bliver målt på landets evne til at innovere. Sidste år var Danmark en af højdespringerne, vi hoppede op på en 6. plads. Så man kan sige, de strukturelle rammer, de kulturelle rammer for faktisk at kunne lykkes med at innovere, de er sådan set også til stede i Danmark. Så vi har altså topledelsesopmærksomhed, vi har bestyrelsesopmærksomhed, vi har også noget kultur og nogle strukturelle rammer, så alt er sådan set godt. Men hvorfor er det så, at det ikke bare buldrer afsted i alle virksomheder? Jamen, en af tingene er, at jeg vil sige, det er ikke Olivers normale outfit, når han er ude i virksomhederne, men en af tingene er jo, at jeg skulle ligesom se, hvilke kendetegn skal man kigge efter, hvis man skal kigge efter innovationsteater?
Jamen, der er specialindrettet rum med beanbags, og der er fodboldbord, og måske en lidt bedre kaffemaskine end andre steder. Så er der en helvedes masse post-its, og man kan sige, der er ikke noget vejen med post-its. Bare kigge derover, så man siger, hvad er det lige, vi har gang i. Post-it er jo sindssygt godt arbejdsværktøj. Det der problemet er, hvis det ikke rigtig når videre end de her post-its. Og noget af det, man så kan starte med jo, sådan at filosofere over, hvad er egentlig innovation for noget? Det som mange bestyrelser river sig i håret over, og det ved vi blandt andet, fordi vi er fornøjelsen at have besøg af bestyrelsesforeningen, altså dem, der uddanner bestyrelser i Danmark, ved en event her i efteråret. De sagde, prøv at høre, vi sidder i alle de her bestyrelser og vil rigtig gerne gøre det her, men det er nyt. Vi har ikke nogen erfaring med det. Vi har brug for et input. Så kære venner, I er nødt til at komme med, man kan sige, fra direktion og virksomhed, I er nødt til at komme med noget retning, med noget bud, der kan guide os. Det kommer ikke bare op fra bestyrelsen. Og en af de definitioner, vi bruger her, som faktisk kollegaer formuleret omkring, hvad innovation er, som jeg synes er ret god, det er noget, der er nyt, det er noget, der er nyttigt, og det er noget, der er nyttiggjort. Og det er særligt den sidste del, som man måske har en tendens til at glemme. Vi kan godt komme op med noget, som er en ny måde at arbejde på, eller en ny service. Vi kan måske også sandsynliggøre, at der er nogle kunder derude, der gerne kan bruge det og få værdi ud af det. Men det med at få bragt det ud på markedet, og det med at få set, at det faktisk skaber den her værdi, det er forbandet svært. Og det er det lille sidste spring, der er så afgørende, ligesom har tænkt ind i sit arbejde. Og udfordringerne for at nå derhen, de står sådan set lidt i kø i store virksomheder. Nogle af de her kan I måske lidt genkende til. Selvom der er stor bevågenhed i direktioner, så er det ikke alle direktioner, der er enige om, hvordan man skal prioritere, når man kommer ned til det med penge. De fleste store virksomheder, de er jo, de er bundet af rigtig mange procedurer. Der er rigtig meget, der også er reguleret, og det skaber bureaukrati. Det er ikke en vilde. Bureaukrati hører ikke bare til det offentlige, som det offentlige tit er skældt ud. Vi har sådan set oplevet, at bureaukratiet er langt større faktisk i store virksomheder, end det er i offentlige myndigheder. Når man er stor, er man typisk også organiseret i siloer. Og i siloer er der sådan nogle ting, som er, når man skal arbejde med siloer, så er det smart med vandfald, så går man fra det ene til det andet. Der er også rigtig mange, der står på ryggen af en masse gamle IT. Altså isenkram, der er bygget i 60'erne og 70'erne osv. Så når vi taler om, at vi laver lige nogle smarte webservices, så skal vi lige bygge et API-lag inden oven på vores data. Det er sjældent sådan bare lige. Og så er der den her ting med, at de fleste organisationer, de har også risikominimering. Det er fuldstændig afgørende. Der er sådan det her paradoks med, at store virksomheder er lige nu optaget af at blive som startups. Og i virkeligheden er det sådan, alle startups kæmper med at blive en rigtig virksomhed. Så det er sådan lidt en modsatrettet forelskelse i hinanden. Men en af de ting, som en startup jo lever under, det er en ekstrem risikovillighed, for man har ligesom ikke fundet en bæredygtig forretningsmodel endnu. Det har en stor virksomhed. Når man har den, så ligger det fuldstændig naturligt, at man gerne vil beskytte den. Så hvordan kan man begynde at tage nogle chancer, der i virkeligheden ikke skaber en risiko for, at man til at ødelægge sin egen forretningsmodel? Det er jo sindssygt svært, og det er noget af det, man skal prøve at balancere. Og så den sidste del, som også er ret tydeligt, det er, alle store virksomheder, der står i deres værdigrundlag og deres strategi, we are customer-centric. Og det betyder, at de fleste virksomheder, at vi laver nogle årlige image-analyser, og vi har lavet målgruppe-analyser, og så var der en overgang, vi lavede personager, og nu har vi lavet customer journey mapping, og nu laver vi sådan nogle ting. Og det er alt sammen rigtig vigtigt at gøre. Problemet er, at mange steder så betyder, at den reelle sådan indsigt i, hvad kunderne er, hvad de tænker, føler og oplever, eller den måde, vi er involveret på i produktudviklingen, den er meget, meget, meget langt væk. Så det er nogle af de her barriere, ikke så lige bare begynde at innovere. Så vores take på det her, det er, vi skal lidt
prøve at gå op med, vi ser, om vi kan komme over nogle af de her bjerge, som naturligt er i store organisationer, ved at finde en praksis, en måde at arbejde på. Og i stedet for at lave en eller anden stor innovationsstrategi, eller vane at vurdere en masse capability-analyse af, hvad er medarbejdernes parathed til de her ting osv., så forsøg bare at komme i gang. Find et enkelt problem, som er væsentligt at løse for forretningen og for kunden, og etablere en praksis ovenpå det. Og den praksis, som vi har udviklet, den kalder vi Proof by Design. Den er en kombination af noget af det, som mange af jer også finder inspiration fra i litteraturen, i bøgerne om, hvordan man driver innovationsprocesser, og så er det praktisk erfaring. Essensen er at prøve at være den her brobygger mellem det, der er i alle store virksomheder, strategi og ofte også innovation, og så over til det faktisk at kunne eksekvere på det. Man kan ikke oversætte strategien om, at man gerne vil lave nogle super kundevendte services, som de elsker, der bare skovler penge i virksomheden til en kravspecifikation. Man er nødt til at finde en måde ligesom, at nå hen til det. Og det er det Proof by Design handler om. Der er fire dele i Proof by Design, som er ligesom nogle kardinalpunkter. Det ene handler om evnen til at forstå mennesker. Altså komme ind og forstå, hvad er det egentlig for et marked, eller for nogle brugere, eller for nogle kunder, vi har. Hvad er det for nogle mennesker? Altså hvad betyder penge for folk, hvis man er en bank? Eller hvad betyder forsikring, hvis man er et forsikringsselskab? Det er rigtigt at kunne forstå det. Så handler det om at kunne oversætte indsigterne til nogle løsningshypoteser. Og kunne ture i virkeligheden og sige, hvornår har vi indsigt nok, til vi tør danne en hypotese? Og hvordan kan vi lave en skarp formuleret hypotese, som kan pege mod et værditilbud? Altså noget, som har en værdi for forretningen og har en værdi for kunderne. Og hvordan kan vi lave nogle forsøg på at finde ud af, om skidtet faktisk virker? Og det leder dem til det næste. Det er det med at gå ekstremt hurtigt fra indsigten og hypotesen over en prototype. Det vil også ture at sige, inden vi ved alt, så bygger vi en prototype oven på vores hypotese, som vi faktisk bruger til at informere vores strategi, som vi bruger til at skabe yderligere indsigter. Uanset hvor dygtigt man kan spørge, og man kan lave antropologiske studier, og bruge de etnografiske metoder med observation osv., så er det med at se mennesker interagere med den service eller det produkt, som egentlig er svaret på, hvad det tilbud, det giver ekstremt meget. Så hvis vi kan komme hurtigt derhen, hvis vi er forskellige stadier og prototyper, så har vi også både en fornyet indsigt, men vi har også en validering af, om vi er på rette vej. Så er det fjerde ben i det her, det handler om at gøre det i fællesskab. Og det er her, hvor silonedbrydningen kommer. I de fleste store virksomheder, der foregår beslutninger og fremdrift i en endeløs række af møder. Det vil sige, at man nedsætter et udvalg. Der er typisk en projektgruppe, så er der en styregruppe, måske er der også en referencegruppe, som holder sig til et eller andet project. Det tager bare ret lang tid at nå over til faktisk at kunne beslutte noget. Så hvis man placerer en gruppe af mennesker, der repræsenterer de forskellige kompetencer og faglighed i samme rum, og lader dem arbejde sammen i en koncentreret periode, så kan man tit komme rigtig langt hen over isen. Alt det her har vi så proppet ind i en proces med sådan tre hovedfag. Det første er kaldet proof of problem. Det er at få valideret, hvad det er for et problem, vi skal løse. Det sker gennem sådan set at samle indsigter og omforme løsningshypoteser. Derfra at gå ind i proof of concept. Det handler om det her klassiske build, test, learn loop. Altså at vi gennem en række iterationer kommer frem med et koncept, som er svar på det problem, vi gerne vil løse. Og det sidste er proof solution, altså hvordan står vi med noget, vi bæredygtigt kan bygge. Noget, som man kan sige juramæssigt ligesom er lovligt og gyldigt. Noget, som IT-mæssigt er bæredygtigt og forretningsmæssigt er bæredygtigt. Det er de dele, vi gerne vil bringe det her i. Og det her,
det er, man kan sige, nødt til at være super struktureret for at kunne, man kan sige, for at kunne nå det til hurtigt. Under det her har vi så lavet en værktøjskasse, som man kan sige, processen til at bakke op af en lang række tools, og vi kommer til at se det her i praksis om lidt, og Oliver skal prøve at vise jer, hvordan vi har brugt nogle af de her ting. Men det vil sige, at man har ligesom den her værktøjskasse, hvor man siger, med indsigt om, vi skal lave forskellige typer af observationsstudier eller interview, vi skal bruge value proposition canvas eller business model canvas til lidt at få styr på retning, eller vi skal bruge design sprint som en struktureret metode til konceptudvikling. Der findes forskellige ting. Man kan putte hvad som helst ned i det her. Det centrale i det her, har vi lært, det er, at vi skal have et fælles billede af, hvad det er for en proces, vi arbejder efter, og hvad det er for nogle metoder, vi bruger. Så når vi siger, nu går vi ind i design sprint, så har alle dem, der arbejder i teamet, de har en forståelse af, hvad et design sprint er. Det er ikke alle sammen at kunne mestre det, men har en forståelse af, hvad det er. Hvad for en spilleregler, der gælder i forhold til den metode, vi som realitet bliver, vi skal. Godt. Men med det som udgangspunkt, lidt om, hvordan det så foregår i praksis. Tak for det. Godmorgen. Som sagt, innovation i praksis. Hvordan der er et godt eksempel på, hvordan vi ligesom har prøvet på at udfolde den her proof by design model gennem en hel case. IKEA, rest in peace, Ingvar Kamprad, der er det nok nu, død. Og Ikano, en og samme ejer. Man kan sige, at storebror og lillesøster herovre, Ikano Bank bliver skabt på ryggen af, at man gerne vil have finansieret nogle boligindkøb ude i IKEA. Man gerne vil tilbyde finansiering til de kunder, der er derude. Problemet er, at kærligheden lige nu, PT, er ikke faktisk så stor mellem IKEA og Ikano, som den kunne være. Storebror er lidt sur på lillesøster over, at de ikke leverer nok finansieringsløsninger, som de er glade for i IKEA. Så hvordan kan man skabe noget mere kærlighed? Det, der sker tilbage i maj måned sidste år, det er, at de faktisk ringer fra IKEA's bestyrelse, eller IKEA's bestyrelse, ned til deres head of digital, og så siger, vi har en idé til, hvordan IKEA kan blive rigtig glade for os igen. Vi har faktisk også allerede løsningen på det, siger han. Okay, spændende. Så der bliver sendt et brief til ham af head of digital, han hedder Etienne. Og så ringer han til mig, så siger han, jeg har fået at vide, hvad vi skal gøre nu. Vi har den perfekte finansieringsløsning til IKEA. Det siger vores bestyrelse i hvert fald, men det er han lidt usikker på selv. Så hvordan kan vi nu være sikre på, at det her er den rigtige løsning? Vi tager til Malmø, og så på en dag, så prototyper vi faktisk den her idé, som bestyrelsen er kommet med. Og så går vi ud og tester, om den her idé, som bestyrelsen ringer ned til Hello Digital med, så siger, det her det er det, kunderne gerne vil have. Er det egentlig det, de gerne vil have? I bund og grund så er det, at man kan rende rundt ind i en IKEA-butik, og så kan man scanne alle sine produkter, så kan man få en total, og så kan man få et finansieringstilbud herfra, og så kan man få finansieret sit indkøb den dag, man er ude at handle i IKEA. De går ud, prototyper, tester det med det samme. Kunderne siger, jeg har ikke lyst til at rende rundt og scanne produkter i IKEA, for min telefon det vil løbe tør på batteri. Så igen, hvad er problemet i virkeligheden her? Hvad er det for en problemstilling, vi står overfor? Det er det, vi bliver nødt til at finde ud af. Vi spørger så bestyrelsen, hvad er det, I mener problemet er? Så det, de egentlig gerne vil have, det korte og det lange her, det er, at vi vil gerne have et tilbud til millennials. Så der er lige pludselig en målgruppe her. Vi vil gerne have, det er et tilbud, som skaber noget forretning til Ikano Bank, og så skal vi gøre storebror glad. Det er det, det egentlig bund og grund handler om, det her. Godt. Vi har en model for, vi har en model, vi kan bruge til at finde ud af, hvad problemet i virkeligheden er. Vi kan udvikle et koncept, og så kan vi finde ud af, om der egentlig er en løsning, som er god for brugerne, som er god for IKEA, og som er god for IKEA. Vi er nødt til at starte et sted, så vi starter med at finde ud af, hvad problemet i virkeligheden er. Den eneste måde, man kan gøre det på, det er at gå ud og snakke med nogle millennials. Det er jo en sjov gruppe af mennesker, de her millennials, for de har helt klar om, hvad de gerne vil med deres liv, og de siger blandt andet sådan nogle ting her. Jeg vil bare have det let. Det skal være let for mig. Jeg gider ikke arbejde. Jeg vil føle, at jeg er i kontrol. Giv mig noget kontrol. Jeg vil føle, at jeg kan forstå det. Jeg gider ikke tænke over tingene.
meget. Jeg ved ikke, om I kan genkende den til det her. Det vi så gør, det er, at vi så også spørger dem om, okay, hvis du skal gå ud og finansiere et boligkøb eller finansiere et produktkøb, hvad er det så, at jeres jobs to be done er? Så vi tager en halvdel af value proposition canvaset her, så prøver vi på at smide ind, hvad er det egentlig, man skal gøre for at gå ud og få noget finansiering til en web? Hvor er det, jeg ser nogle gains, og hvor er det, mine pains, de ligger i de her ting? Prøv på at mappe de her ting op. Kan I mene? Det vi så finder ud af her, det er sådan primært, at folk forstår faktisk ikke rigtigt det der med rente. Det er sådan lidt en kompliceret ting, det der med, at jeg skulle stå, jamen så kan jeg låne 1000 kroner, så betale 7% i rente, så er der et OP på 10%, og så er der et gebyr på 200, og meget altså ikke, jeg skal betale. Det er en kompliceret ting. Man kan godt lide, at der er transparens i, hvad der står overfor, hvilket tilbud man får. Og de fleste folk, de kan faktisk ikke lide at låne penge. Og når de har så taget et lån, så fortryder man det faktisk også. Så vi har noget om, at det er långivning det her. Det er også sådan noget fast, sådan noget hurtigt noget, ikke? Sådan noget kviklånsting, kunne det også godt læne sig lidt af, at folk bruger til at købe møbler for. Så går vi ind, og så kigger vi lidt på markedet. Så ser vi, at det her er faktisk et vanvittigt boomende marked. Det er steget med over 1180% de sidste 5 år. Altså mængden af långivning til nogle af de her kviklån. Den samlede mængde af fees og, hvad kan man sige, renter er steget over 1500%. Det koster mellem 190-375 kroner i gennemsnit at låne 1000 kroner. Og det lyder ikke som noget, jeg ville tage som en forbruger. Det lyder faktisk fuldstændig vanvittigt. Problemet er, at forbrugere elsker det her. Så vi går ind, og så kan vi lige se på deres Trustpilot score. Nogle af de her stressbanker, nogle af de store, det her de lavede for Sverige, de har faktisk Trustpilot score, der ligger mellem 8 og 9 ud af 10. Det virker ret absurd, og så tog vi også lige Kanebank, som faktisk er, vi arbejder for, der ligger omkring 6. Så man kan sige, at det enkelte bagvedliggende produkt på nogle af de her øverste her, det er faktisk et dårligere produkt, end det Kanebank tilbyder deres kunder. Men hvorfor er det så, at kunderne er vilde med det her? Men det er faktisk super nemt at ansøge. Du skal ikke fortælle hele din livshistorie. Du får pengene med det samme, du får dem inden for 24 timer. Og de fleste, hvad kan man sige, udbydere af det her, de har en rigtig, rigtig god brugeroplevelse gennem hele din, gennem både din ansøgning og gennem det at være kunde hos dem, og de har en god supportafdeling. Så det her, det er faktisk bare en god brugeroplevelse. Kommer lidt tilbage til det der med, at upåagtet hvilket produkt du tilbyder, så bliver du ikke bare sammenlignet med hvilken som helst anden udbyder af finansiering. Du bliver sammenlignet med, som forbruger sammenligner du det med, det at åbne en e-mail-konto hos Google. Det handler bare om brugerrejsen. Det er ret interessant. Men der er stadigvæk en masse ting, som man kan løse. Så det er nogle vanvittige renter. Der er meget, meget lav fleksibilitet i det, når man skal betale sin lån tilbage. Det er fuldstændig fastlåst ned i en trakt. Og der er stadigvæk den her, kan man sige, høje rente, folk fortryder det at få et lån. Så hvad er det, vi kan gøre? Lige pt. Der ligger der nogle produkter, nogle udbydere, som tilbyder produkter, der er ret svært at forstå, og der er kæmpe høje renter. Så kan man bevæge sig op i noget, hvor der er ingen renter, eller meget lave renter, og som faktisk er super, super simpelt at forstå. Det er det, millennials gerne vil have. Så hypotesen her, en skarp hypotese. Folk vil gerne have noget, der er nyt, noget, der er nemt, noget, der er transparent, noget, der er etisk, som de kan finansiere deres køb med i IKEA. Så en skarp hypotese, muligvis, vi har lavet nogle gode indsigter på det, er der også et koncept bag det her. Kan vi udvikle et koncept, som prøver på, hvor, som vi kan bruge til at validere, om der er noget i det her? Så vi kommer ind til midten her. Google Ventures 5-dages design sprint. Hvor mange kender den? Fedt! Det er så fedt, fordi så er der noget, der er blevet udbredt i hvert fald. Det er dejligt. Det er jo en fantastisk metode, hvor du på 5 dage faktisk kan validere, om din hypotese den er noget værd. Om der er en problemstilling. Og se og få nogle rigtig gode brugerindsigter. For dem, der ikke kender dem, så er det en 5-dages proces. Starter mandagen med at få et overblik over hele
kan man sige, brugerrejsen og den problemstilling, du står overfor, og finde en enkelt problemstilling, du kan prøve på at løse det ved de næste 4 dage, hvor du så tegner nogle løsninger i fællesskab om tirsdagen, og om onsdagen beslutter du, hvad det er, vi skal prøve på at prototype om torsdagen. Så på en dag så prototyper du noget, der ligner et virkeligt produkt, noget, der føles så rigtigt, så kunderne faktisk interagerer med det. Om fredagen så tester du normalvis på sådan 5 personer, du sætter dig ned, og så spørger du dem, hvad synes du om det her produkt? Så det er faktisk muligt på 5 dage at komme i nærheden af noget, som kan give dig en validering af, når du er færdig med at udvikle det her om 2 år, er det så faktisk noget, kunderne gerne vil have. Det vi gjorde i det her design sprint, det var, at vi faktisk lavede 3 prototyper. Så vi lavede det, vi kalder en rumble i et design sprint. De her 3 prototyper, det var 2 gamle måder at lave lån på. Det var sådan en typisk renteting. Og så var det det her med at gå ud, hvis I nogen som har set, I køber mobiltelefon på afbetaling, 0 kroner, 0 rente osv. Så betaler du bare et månedligt gebyr, så det var en part payment, som man kalder det. Og så var det en helt ny form for at lave finansiering på. Det var noget, vi kaldte kredit på abonnement. Vi gik ud til interviewet 150 mennesker i IKEA, viste dem de her prototyper, fik nogle rigtige indsigter på det her. Ret interessant, 16% af folk, der kommer ind i IKEA, overvejer faktisk at finansiere deres indkøb den dag. Det vi fandt ud af, det var, at 27% ville gerne vælge de her normale finansieringsløsninger, men 73% ville faktisk vælge den her nye idé, vi havde om långivning. Fun fact, 89% af de 16%, der ville finansiere, valgte den her kreditpåabonnementsløsning. Jeg skal nok komme tilbage til præcis, hvad det er. Så vi valgte en retning på det her nu. Vi vil gerne tilbyde kreditpåabonnement, fordi det er en finansierings... Eller det er en form for service, som folk og millennials især, de kender fra Spotify eller Netflix. Du har en abonnementsordning, du har en fast... ting, du giver penge for hver måned. I det her tilfælde kunne det bare være en kredit. For at komme i mål med det her, og for at teste, om der virkelig er noget i det, så håndtegnede vi, lavede en masse mockups, så lavede vi en high fidelity prototype, som føles endnu mere som det rigtige produkt. Der skal en masse iterationer igennem for at nå frem til det her. Og for at finde ud af, om man gør det rigtigt igennem de her iterationer, så bliver du nødt til at interviewe nogle folk imens. Så vi havde konstant igennem det her loop, igennem de her 4 uger, havde vi folk inde, hver eneste, måske 2 gange om ugen, og teste, om det vi var nået frem til nu, det faktisk gav mening for de mennesker, der sidder og skulle bruge. Så, udover at man så får valideret, at konceptet, man har fundet frem til, det faktisk er gangbart for brugeren, så skal man også sørge for, at forretningen er med. Og vi snakker om finansiering her, vi snakker om bank og så videre, så der er rigtig meget compliance, man skal leve op til. Så udover det, så gik vi frem og tilbage til compliance-afdelingen, så sagde vi, nu har vi fundet på en skidesmark idé, så er det, går ikke, det gik godt hjem. Okay, så itererede vi på den, så sagde vi, okay, kan I gå med på det her compliance-afdeling, så spørger vi kunderne, om det er stadigvæk noget, de gerne vil have. Så det er faktisk en rimelig langstrakt proces, det her også at sørge for, at man har compliance med, samtidig med, at det er også noget, forbrugerne gerne vil have. Der er en gylden middelvej i det her, man skal være opmærksom på. Det giver det er selvfølgelig, det giver nogle rigtig gode brugerindsigter, før vi går ud og bygger det egentlige produkt. Udover at sørge for, at vi har en masse gode indsigter, og vi har en masse god viden, så sørger vi også for at score en net promoter score gennem det her. Så vi sørger for at score vores prototyper gennem hele processen, så vi ligesom validerer, at vi faktisk bliver bedre og har noget håndgribeligt, vi kan gå videre med. Jeg ved ikke, om I kender den her net promoter score, det er de fleste formentlig. Men hvor stor sandsynlighed er der for, at du vil anbefale det her produkt til en ven eller en kollega? Skruer man den fra 1 til 10, og så lander man på et tal. Alt over 0, det er ikke rigtig godt. Så til sidst gennem de her 3 hovedtest, vi havde, landede vi faktisk på plus 25. En god validering af, at der faktisk er noget. Det vi så gjorde, det var, at vi tog vores valgkopkanter, som vi havde lavet fra starten af, at finde ud af, hvad var de her jobs, hvad var de her pains, hvad var de her gains. Vi tog vores produkt, matchede vi op imod, har vi nogle pain relievers, har vi nogle gain creators, skaber vi faktisk den værdi, som vi har håbet på, at vi kan gøre med det her produkt. Er det meningen? Ja.
og ender ud med at lave en skrevet værditilbud til kunden. Så ja, IKEA kredit er transparent, det er nemt, det er let at forstå. For millennials vigtigt. Det er en kredit til at finansiere og indretning af dit hjem. Det er når du behøver det, og hvor du behøver det. Alt er digitalt, der er ikke nogen plastikkort, der er ikke alt muligt skidt. Det hele, alt hvad en millennial laver, foregår på den her lille. Udover at det skal skabe værdi for brugeren, så havde vi også den her med, at det skal skabe værdi for IKEA. Vi skal gøre storebror glade. Så det vi gjorde, det var, at vi udfoldede hele den brugerrejse, det vil sige at komme ind i en IKEA. Alt fra at du finder ud af, at du mangler en sofa hjemme i stuen, til at du skal ud og blive inspireret. Du skal gå rundt, du skal i IKEA, du skal browse. Du skal også shoppe, du skal faktisk beslutte dig omkring dit køb, du skal tjekke ud. Så vil IKEA også gerne have, at du kommer tilbage efter noget mere. Så hvorhenne i den her brugerrejse hos IKEA passer vores nye produkt ind? Jamen vi gør det faktisk, vi udvider pengepungen i folks lommer. Så ja, det gør vi. Vi sørger for, at en udvidet pengepung gør formentlig også, at vi tager ind i IKEA og besøger IKEA. Vi ligesom prøver på at eliminere de der økonomiske begrænsninger, man har, når man går og kigger på den dyre sofa versus den billige sofa, og man ved, okay, der er faktisk en etisk løsning i lommen her på, hvor jeg godt kan finansiere min møbler hjem. Vi forhåbentlig øger det, der bliver proppet ned i kurven. Udover det, så implementerer vi en betalingsløsning i det her. Vi gør det også rigtig let for dig, når du skal ned til at gå ud ved kassen. Du får også en kvittering, og du får også mulighed for at få rewards på dine kvitteringer. Så vi ligesom har opfyldt hele brugerrejsen fra IKEA, så muligvis skal vi også storebror glade her. Det skal også skabe noget forretning for IKEA. Jeg er nødt til at hæve montallet herfra. Men det, de i bund og grund handler om for IKEA, det er også at sørge for, at konverteringsraten hos IKEA den stiger. Og mængden af penge, der bliver brugt i gennemsnit af den enkelte kunde, også stiger. Og det falder tilbage på IKEA. Men vigtigst af alt, sørg for, at der også er god forretning i det for IKEA. Så du har et værditilbud, som matcher kunderne. Du har sørget for, at storebror er glad, og lille søster tjener penge. Så er vi faktisk kommet hele vejen rundt. Hvad er det så? Det er et kreditabonnement, som I kender det. Forestil jer, at I har et abonnement på Spotify, I har et abonnement hos Netflix, og I har et abonnement hos IKEA. Så I har en, I kan gå ud og shoppe 5, 10 eller 20.000 kroner. Det koster enten 59, 99 eller 129 kroner om måneden. Alt afhængig af, hvor stor jeres kreditram vil være. I bestemmer selv, hvordan I betaler de her ting tilbage. Næste fase, det er at bevise, at vores løsning faktisk den er der. Så det er at bygge den færdigt. Det er at gå ud og måle konstant. Sørg for, at det er en datadrevet ting, den her. Og hele tiden iterere og optimere på de her ting. Så det starter med en meget, meget lille målgruppe af mennesker, vi sender det ud til. Og så sørger vi for at iterere igennem hele processen her. Ja? Og det er der, vi står lige nu i det projekt. Men som vi fortalte her, så har vi jo været igennem en række projekter. Nogle af jer også har et par år på banen, som også er noget, kan man sige, er noget endnu videre. Og det er på baggrund af det, vi så har lavet det, vi kalder vores Innovation Operating Model. Altså en form for blueprint, eller et samtaleværktøj til ting, der er nødvendigt at få afklaret, når man skal lave ikke bare et projekt, men en stribe af projekter på den her måde. Jeg går en af de her, så jeg tror lige med den her lille fjolle her, vi skal lige skifte med dem også. Så det vi lige vil tage hurtigt igennem, det er, nu har I fået en introduktion til det øverste lag, altså innovationspraksis. Vi har set, hvordan det, vi også anvender det i praksis. Der er to andre lag, som er væsentlige i det her. Det midterste lag har fået overskrift Innovation Management. Det handler om styringsprincipper, altså de ting, man skal have styr på, når man kører flere projekter sammen. Det vil sige, hvordan man balancerer sin portfolio af projekter. Hvordan man definerer succes, altså hvordan man definerer kopier, fordi de helt sædvanlige kopier med omsætning og overskud kan være svære ligesom at applicere på på et nyt produkt, inden det ligesom har fået traction. Så er det governance-principper, altså hvem og hvordan bliver der sagt go eller no go, eller tage en tur mere i pivoteringen. Og det sidste lag,
Det handler om strategi, om retning på det, man skal gøre. Hvordan understøtter innovationsarbejdet i virkeligheden den overordnede vision og forretningsstrategi for virksomheden? Der findes i dag vel i virksomheder kun én strategi. For 5-7 år siden var det sådan, skulle man både have digital strategi, og man skulle have innovationsstrategi. Man skulle have alt muligt. Mere og mere, i hvert fald vores overbevisning. Der er én strategi, men så er der nogle ting, som understøtter strategien. Og det er hvilket fokus, hvad den boldbane, man spiller på i forhold til sin innovation. Det handler om, hvordan man skal organisere sig. Hvad for nogle kompetencer og ressourcer er det inde eller ude af huset osv. Og så er det sidste, som tit er overset i det arbejde, og faktisk også i litteraturen. Det handler om kultur og mindset, som måske er det allerede sværeste, når man kommer af en etableret virksomhed, der har en måde at arbejde på og har en kultur. Og mange af de her ting handler om at ændre en kultur, eller i hvert fald at rykke en kultur. Det vil vi lige give jer lige nogle hurtige indspark på, hvad det her egentlig lægger om. Første vil du lige lov. Portfolio. Man kan sige, at det er en måde at balancere sine innovationsinitiativer på. Hvis vi nu for eksempel ser på IKEA kreditkassen her, så skal man gå ind og så skal man se på, jamen vi har nogle innovationsinitiativer, som handler om at bevæge sig ned i kernen. De problemstillinger, som er en del af kerneforretningen. Så er der nogen, som læner sig op af kerneforretningen, men hvor vi faktisk kan få lov til at tænke lidt frem i tiden. Kan vi gøre noget, som er lidt anderledes end det, vi plejer at gøre? Og så er der de radikale. Hvad skal forretningen leve af om 5 år? Hvordan undgår vi, at de her små startups kommer ind og disrupter os? Hvis vi ser IKEA kreditkassen, så vil jeg nok placere den her i adjacent. Og sige, at det er noget, der læner sig op i kerneforretningen. Men det er ikke fordi, vi tænker helt radikalt her. Det er ikke sådan, at du skal op igennem et par VR-paller gennem en robot og på en blockchain med alle de andre buzzwords på. Men det er noget, der læner sig op i kerneforretningen. Noget, hvor vi faktisk prøver at gøre nogle ting lidt anderledes. Vi har også masser af initiativer, der ligger nede i core-delen af det her. Noget nede af kerneforretningen. Nogle lommeregnere på en hjemmeside for at sørge for, at folk forstår finansiering osv. Men det er vigtigt at have sådan en afbalanceret portfolio. Det er også sådan en sjov øvelse at gå hjem i jeres virksomhed og se, godt de projekter, der faktisk ligger i vores virksomhed nu, er vi 100% nede i core? Eller har vi bygget et innovationslab, hvor der sidder 5 gutter med et par VR-briller på og bygger robotter, og så er det alle sammen radikalt, men vi løser faktisk ikke nogle af virksomhedens enkelte problemstillinger lige nu. Det med at kunne afbalancere sin portfolio, sin innovationsportfolio, kan være ret interessant at gøre. Tag en beslutning om, at 70% af de initiativer, vi har, de ligger nede i core. 20% af dem ligger i adjacent, og 10% op i radikalt. Det er en ret god øvelse. Og så skal de her innovationsinitiativer selvfølgelig også matche op imod den overordnede forretningsstrategi, der ligger for forretningen. Ellers bevæger man sig bare helt væk fra det her område. Er det meningen? Næste gang bliver også mig, kan I se. Det er også vigtigt det her med at måle på, om man er en succes. Og den måde, man ude i virksomhederne i dag måler på, om et projekt bliver en succes, er måske ikke den helt rigtige i forhold til nogle af de innovationsinitiativer, der er. Innovation, og hvis du nu går tilbage og kigger på startups igen, og ser på ægte innovationer, så siger jeg, det er sgu ikke sikkert, at de laver penge fra dag 1. Så du kan ikke sætte en målsætning op for et projekt i virksomheden og sige, jamen i måned 1, der skal vi lave 1 million, i måned 2 skal vi lave 2. Det er måske ikke sådan, det hænger sammen. Så vi kan så sætte nogle andre metrikker op for at måle, om innovation er en succes. Det her eksempel det er ude fra, når det er lige pension, hvor at, vi kommer ud, og så starter vi med at gå ud igen og lave en net promoter score. Hvor stor sandsynlighed er der for, at den digitale løsning, I har i dag, den vil blive anbefalet af kunderne? Minus 45. Ikke så tilfredsstillende. Så vi har i hvert fald noget, vi kan forbedre her. Så vi går ud, og så ser vi godt. Det ender med, at vi skal lave en app herude. Hvordan forbedrer vi, eller går ind og så måler på, har vi faktisk forbedret initiativet her? Har vi forsimplet noget? Kommer videre og finder en app, der hedder NetBoot på 5, og her sidst i december på 13, fordi det er noget, vi gør iterativt hele tiden. Så det er en anden måde at måle på, om
de digitale løsninger, vi har lavet for den der operation, faktisk skaber succes. Udover det, så er der den her customer effort score, hvor mange kender den. Customer effort score er lidt en anden måde at måle på. Det er en måde at sige, hvis du skal udføre en opgave på den her givende digitale løsning, hvor stor effort har du så lagt i det? Hvor svært var det for dig at gøre? Du måler fra 1-7, så siger du, hvis det er rigtig svært, så er det en 7'er. Hvis det har været nemt for dig, så er det en 1'er. Så vi stiller brugerne herude, når det er pension, 4 opgaver, de skal ind og gøre på deres gamle løsning. Og så tager vi den nye løsning, og så giver vi dem de samme 4 opgaver. Så i første omgang synes de, det var en 3,5'er på de her gamle digitale løsninger. Og på deres nye løsning synes de, de her 4 opgaver, der havde de en effort på det på 2,4 i gennemsnit. Igen en forbedring. Også en god måde at måle på, som ikke læner sig op i de gængse med trigger. En anden del af det, er den her, kan man sætte sådan en investment practice ned over det her, så kan man beslutte allerede, før man går i gang med et projekt, hvornår er det, vi stopper projektet, hvornår vælger vi at pivotere, eller hvornår mener vi faktisk godt kan gå videre med projektet. Og kan man faktisk gøre det, at man er heldig, man laver innovation i en virksomhed, så man skal ikke ud og skaffe pengene, ligesom et startup skal gennem hele vejen igennem. Men kan man faktisk beslutte, at man går i gang, at de her penge ligger der til de forskellige faser, og du når først næste fase, hvis du rammer de her milestones. Så kan man bevæge sig fra et proof of problem til et proof of concept. De fleste virksomheder har 50% til at finde ud af, om der er et enkelt problem. Du kan blive finansieret til at komme videre, hvis du har et klart problem, du har en skarp hypotese, du har en klar forretningscase på det her. Og den her forretningscase, den er aligned med den overordnede strategi, der ligger i virksomheden. Så der er et stedsigt initiativ i portfolioen, og hvis du har opfyldt de her kriterier, så kan vi gå ind i en proof of concept phase, så kan vi ud og konceptualisere tingene, og se om der faktisk er et virkeligt produkt bag de her tanker. At købe en bil. Og ved at anvende i virkeligheden helt den samme metodik, som vi også har set i IKEA, eller IKEA i Kano-casen, arbejder vi os frem til en række koncepter, og en af dem er blevet søsat nu som et produkt, og faktisk også blevet en virksomhed. Den hedder Bilabonnement, så det er den første i Danmark, jeg tror faktisk også den første i Nordeuropa. Nu er der kommet flere, siden vi lancerede, hvor du har mulighed for at kunne abonnere på en bil. Der er ikke nogen udbetaling, der er ikke nogen overraskelser med regninger til vinterdæk eller service. Og du kan også, når du har lyst, skifte din bil ud med en anden. Det vil sige, at det kan være, at man kan bolle om sommeren og en stationcar om vinteren. Du ved, hvad du betaler måned for måned. Det at kunne have den boldbane at spille på, der hedder, vi vil stadig være noget med biler og transport. Vi vil finde ud af, hvordan vi kan udnytte den kapacitet, at vi har rigtig mange biler til rådighed, men vi vil gerne kunne. Vi vil gerne kunne gøre dem tilgængelige på en anden måde. Det var den boldbane, som internet satte. Der er nu 1700 abonnenter på den her tjeneste. Og en af de ting, som var en utilsigtet sideeffekt, det er, at næsten halvdelen af kunderne er kvinder. Og det har været et stort problem for bilforhandlere faktisk at kunne sælge til kvinder. Der er ret få biler, der appellerer til kvinder. Og lige er der her bare ikke en bil, der appellerer til kvinder. Det er et produkt, det er en måde at få bil på, der er en kvisabilitet. Og det er jo interessant, så har man også udvidet virksomheden til sit marked. Så er der organisation, som er en lang række afklaringer, man skal igennem. Det er et lille værktøj, som vi bruger, som er lidt igen de her form for visuelt samarbejdeværktøj. Det er ligesom sådan nogle sliders, man kan lave. Og nogle af de afklaringer, man skal forholde sig til, det er, vi skal i gang med at innovere. Hvad er for ressourcer? Er det interne eller eksterne ressourcer? I skat, som det her faktisk afspejler projektet fra, så sagde de, vi vil ende med at kunne gøre det her selv, men vi ved, at vi ikke har kompetencerne. Vi hører nogle konsulenter i en periode. De skal hjælpe os med bygning. De skal også hjælpe os med at træne vores folk i det. Vi vil gerne gøre det inden i kernen af virksomheden. Vi vil ikke lave et lab, der bor på en adresse et andet sted, fordi det skal være en del af kulturen. Vi etablerer et projektbord, ligesom der er i andre projekter i skat med en styregruppe,
Vi laver bare nogle andre spilleregler for styregruppen. Og vi har et fokus på, at vi sådan set, vi baserer os ikke sådan rent kerneforretning, vi vil godt udforske det, men vi skal udkomme med noget i den her projektperiode, der løser kerneforretningens problemer. Og det sidste handler om kultur, som bare kan putte to ord på. Ja. Mark, et eksempel her fra Etienne, også fra Kanebak. Det her med, at kultur og mindset, det er faktisk den vigtigste ting, som en del af innovation. Og hvordan ændrer man mindset? En ting er, at man kan lave et fedt produkt. Man kan også godt skabe en organisationsstruktur, som er god. Men hvordan ændrer man mindsetet hos den enkelte medarbejder til faktisk at ture og fejle? Tænke i, vi laver MVP-løsninger, vi laver minimumsløsninger. Vi eliminerer alt det her work about work. Vi sørger for, at vi bygger, vi tester og vi lærer. Vi gider ikke at sidde og analysere for meget. Vi skal ud og snakke med kunderne. Hele det her mindset, man skal prøve på at ændre. Og kulturmarkører kan være en kæmpe stor fordel ved at gøre det her. Og her hænger en kæmpe piratflag op bag ved sin stol for os at sige, man skal være en pirat engang med. En anden fed ting, som Etienne han gjorde, som jeg blev inspireret af, det var, at inden alle hans team gik på juleferie, så han sagde ned og sagde, I skal fjerne 40% af de møder, der ligger i jeres kalender fra 2018. God kulturmarkør, må man sige, fordi de fleste af dem, de fjerner, det er work about work. Og ikke det ene ting. Ja. Så har vi set, det vi håber, I kan tage med hjem, det er, få etableret en innovationspraksis, find en måde, der passer til jeres organisation og virksomhed. Vi har en værktøjskasse, det kan foregå på rigtig mange måder. Det centrale er, at det er en struktureret måde, som er reproducerbar. Og få sat i virkeligheden nogle af de her hjørneflag, få startet nogle af diskussioner, både omkring, hvordan man styrer tingene, og også i forhold til det strategiske, hvordan skal det her bo og leve. Og hvis man gør noget af det, så tror jeg, at I har en rigtig, rigtig god mulighed for at komme udenom og ende i innovationstaget. Så mange tak. Velkommen.